det så vi skal lege så dels, at de er lige så relevant om 20 år, og man skal hele tiden være opmærksom på at få fat i de helt unge. Og det er der, vi starter. Spørger man de unge deltager, ja, så lader det til, at hans kongelige højhed gør et rigtig godt stykke arbejde. Og jeg havde regnet med, at han var sådan rigtig, rigtig dum og sådan noget, fordi han ejer så meget, eller er så rig. Jeg troede, han var rigtig dum, men så ved jeg ud af, at han var faktisk rigtig flink. Og hvis du er træt af at spille nu.